Direkte fra træningssalen tager godt imod konkurrentens tredje par. Ian Rumba, Sisse Fisker og Sten Lund. Det er fredag aften. Det er Rumba. Det er Sisse og Sten. Hvor blev han varmt herinde. Er du sindssygt. Var lige på at se gang. Er det ikke ligesom... Er det ikke nærmest som om, du er blevet højere end Sisse nu? Jeg spiser meget havgrød. Og jeg får kortere og kortere sko på. Nej. Er der ved at få styr på dig? Britt Bendiksen.